vi har en god blanding af en masse elever fra bymarkskolen. Tak I godt nok. Og så siger I, yeah! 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 Så godt. Og vi har en masse elever ude fra Vandsforskolen. Og vi har nogen fra Brogang. Yeah! Og vi har nogen fra Nogle, der har spillet i 3 måneder, og nogle, der har spillet i et helt liv. Og